Vi skal kigge lidt på basalstofskiftet og hvad det er. Basalstofskiftet er det energi, I skal have i kroppen, for at kroppen kan holde kørende. Det vil sige jeres hjerte, jeres organer og det hele, ikke? Så det holder kørende, og det er noget, I skal have, når I bare ligger helt stille. Så for at finde ud af jeres basalstofskifte, så har vi et regnestykke og en beregning, som I vil skulle kunne lave og kunne tage med til eksamen. Men før det, så regner vi altid i kilojoule, som er en energienhed. Og det gør vi for at finde ud af, at det er der, vi har energien, og energien, vi får fra mad og næringsstofferne som kulhydrat, protein og fedt. Men for at finde ud af basalstofskiftet, så skal I tage 100 kilojoule gange kropsvægt. Så jeg har sat et lille regnestykke op her, der hedder, I har en borger på 80 kilo, og så for at regne hans basalstofskift ud, så skal I gange 100 med 80, og så får I 8.000 kilojoule. Og det er så jeres borgers basalstofskifte.